Hej alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Og ja, baby, i dag sidder med en Roblox, vi skal spille om Nom Simulator endnu en gang, fordi det kunne jeg altså godt lide sidste gang. Lige nu, der har jeg travlt med at spise den her dejlige guldting, fordi den bliver sindssygt god. Vi skal tjene masser af monetas. Vi skal tjene så mange monetas, at det bliver fuldstændig slukket oven i roen. Jamen altså, vi skal alle de bedste. Har vi slet ikke nogen pets på? Ej, det er forfærdeligt. Vi skal have kyllingen på. Vi skal have avokatten på, vi skal have raccoonen på, og er det så bjørnen, vi skal have på, tror jeg. Ja, yeah. Los bjørners. Oh baby, så flyver det altså derudad med monetas, og lige om lidt kan vi sælge sindssygt mange ting. Vi har 36 millioner, hvor meget får vi nu? Lad os prøve at se. Vi har 86 millioner nu. Vi har 86 millioner, venner. Damn. Det vi kan gøre nu, vi kan prøve at se, om vi kan få nogle endnu vildere ting. Vi kan også lige prøve at se, kan vi få nogle flere mythical pets? Okay, vi starter med et mythical pet. Lad os prøve at se, hvor godt er det mythical pet. Virkelig godt. Så det vi tager af nu, det er, at vi tager abekatten af her. Unequip. Jeg er lige glad med, at du vandt Ludeon. Sådan der. Nice. Den er faktisk virkelig god, fordi den giver også gems. Vi skal da lige have flere af dem der, mand. Skal vi ikke have nogle flere af de der, mand? Der fik vi en abe. Vi er ligeglade med dem. Vi skal have bedre pets. Det var en raccoon. Den er også rimelig god, men vi vil hellere have mythical pets. Skal have mythical pets. Der fik vi en and. Kan vi få et mythical pet? Der var en hund. Jeg ved ikke, hvor mange af de her, vi kan have. Der var en ræv. En and mere. Jeg kunne godt lige tænke mig et mythical pet mere. Måske et, der også gav gems, ligesom det andet her. Lad os se. Kom nu, mand. Vi skal have mythical pets. Jesus Christ, man. Giv os nogle mythical pets. Der fik vi en der. Skal vi lige prøve at se. Den vi har på lige nu, ikke? Vi har vores pingvin på. Vi har bjørnen på, som giver plus 3. Vi har raccoon. Ved du hvad? Skal vi ikke tage bjørnen af, så? Unequip. Vi destroyer bjørnen. Destroyer den. Destroyer frøen. Vi destroyer frøen. Det går helt vildt godt med at tale lige nu. Destroy raccoon. Eller den tager vi lige på. Så har vi to raccoons på, ikke? Destroy. Anden. Plus 4, plus 3. Plus 4, plus 3. Okay, så kan jeg egentlig bedre lide raccoonen. Hvad med hunden? Den er skrald. Den er også skrald. Hvad med rabbit? Skrald. Skrald det hele, mand. Der. Den er desværre også skrald. Alright, vi skal have nogle flere. Vi skal have et mythical pet, mand. Vi skal have et mythical pet. Vi fik en giraf. Lad os lige prøve at se, hvor god den der giraf er. Hvor god er en giraf? Oh my god, den er meget bedre end raccoonen. Unequip. Jeg elsker giraffen, mand. Skal vi lige prøve at sælge noget her? Lad os se en gang. Fordi nu burde vi jo få gems også, når vi sælger ting. Så hvis der... lad os prøve at sælge det. Hvor mange gems får vi så? Ikke 15 gems. Det var ikke alverden, men det er bedre end ingenting. Det må jeg altså bare lige sige. Det er bedre end ingenting. Alright. Det tror jeg, det vi skal lige nu. Vi skal se, om vi ikke kan få noget endnu bedre mad. For vi har 115 millioner. Kan vi ikke få noget bedre mad herover? Cake and bake. Jamen altså, cake and bake. Her har vi shrimpies herover. Skal vi lige prøve at se, hvor det er shrimpies, hvor vi fik den der. Når vi har slet ikke råd til noget på shrimpies. Der skal vi have 425 millioner, mand. Goddammit, vi skal have så mange ting, venner. Så går vi herover. Hvor er den der? Var det guldpizzaen, vi havde? Den der, den kost. Okay, vi har guldpizzaen. Den havde vi råd til. Så lad os prøve at købe cake and bake. Cake and bake. Nu køber vi cake and bake herover. Hvad kan vi få hos cake and bake? Har I nogle gode ting herover, cake and bake? Den bedste ting koster 300. Der. 90 millioner. Den køber vi lige. 20.900 kalorier ad gangen. Jeg er faktisk ikke, om det er bedre end det, vi har. Var det bedre end det, vi havde? Jeg er lidt usikker, fordi jeg kan faktisk ikke rigtig lige huske det, men jeg kan ikke lige huske det. Ja, okay, det var bedre. Den er bedre, den her. Super nice, mand. Vi bliver de vilde kagespiser her. Hvor stor kan vi egentlig blive? Kan vi blive så stor, at vi ikke kan være her mere? What? Vi har rangen Gordon Ramsay lige nu, mand. Gordon Ramsay. Jamen altså. Fed. Prøv lige at se, mand. Jeg er bare mega stor. Okay, min mave, den er fyldt nu. Der kan ikke være mere i min mave. Så det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil løbe herover. Og så... oh my god, jeg er stor. Så vil jeg sælge alle ting, ellers her. Okay, der fik vi kun 15 gems ud af det der. Jesus Christ, mand. Jeg håbede, vi ville få lidt mere, men det gjorde vi altså ikke. Vores pets er gode, men jeg tror, vi har behov for noget bedre mad.
Har vi også, vi skal også, skal vi ikke også have en større mave? Jeg tror, vi skal have en større mave. Det her glas, vi har bagved, det er slet ikke stort nok. Vi skal kunne blive endnu større, end vi er. Og der må vi jo altså lige spænde hjælp. Hvad er det bedste? Vi har den bedste her. Void. Mhm. Okay. Ja. Det er jo så lige det. Kan vi købe nogen? Kan vi overhovedet købe noget, der er bedre end den? Lad os lige prøve at se. Kan vi få noget gamepad? Infinite stomach. Hvad koster det? 500 Robux. Ja, ved du hvad. Jeg tror, vi klarer os uden. Hvis man ikke kan få den, så skal vi heller ikke have den. Sådan er det bare. Nå, jamen så skal vi jo bare spare op til noget bedre mad, venner. Noget endnu bedre mad, end det vi har. Jeg kunne også godt tænke mig nogle bedre pets, faktisk. Kan vi ikke få det? Der fik vi en abe. Jeg håber lidt, vi kan få et mythical pet mere. Det ville være så nice, hvis vi kunne få et mythical pet. Vi fik en giraf mere. Vi fik slet nemlig en giraf mere. Vi ses, raccoon. Så skal Alien Gaming have giraf på. Fjerner lige den der. Destroy. Nej, destroy den der. Væk med dig, hund. Væk med kanin. Væk med katten. Væk med bjørnen. Væk med kanin. Væk med kanin. Væk med hund. Væk med abe. Og så tager vi den her på. Equip. Fjerner vi den her. Så nu har vi altså et rimelig godt setup her, må man sige. Nu mangler vi bare at kunne spise endnu mere. Vi skal kunne spise endnu mere, vi skal fylde vores mave op. Den her kage, den er slet ikke god nok til os. Vi skal have triple kager. Vi skal have meget bedre kage end det her. Vi skal have 100 p bedre kager end det her. Nu skal jeg bare se her. Hvis jeg stiller mig herover, ikke? Nu skal jeg bare se her, så køber jeg nogle sindssyge ting, mand. Måske kan vi da købe en for Shrimpies. Oh my god. Nu sælger vi lige her. Jeg har 435 millioner. Kan vi købe noget ind på Shrimpies? Lad os prøve at se. Den her 400... Den her giver 30.000 kalorier. Jesus Christ, mand. Jeg køber den. Er det sushi, vi spiser? Damn, vi fylder bare mad ind i os nu, mand. Prøv lige at se, hvor sindssygt vi er, mand. Vi spiser og spiser og spiser og spiser. Det er for sindssygt, mand. Wow, hvor er det vildt, det her, mand. Det kan godt være, at vi på et tidspunkt bliver nødt til at købe Infinite Stomach, fordi vi får rimelig hurtigt fyldt op nu. Prøv at se her, mand. Vi er allerede 425 millioner igen, mand. Damn. Oh my god, hvor er det vildt det her. 530, 556. Hvad med, hvis vi kommer op til 1 milliard? Skal vi lige prøve 1 milliard, mand? Vi skal lige have 1 milliard. Så har vi 1 milliard. Lad os prøve at se, hvad kan vi få for 1 milliard af en Shrimpies? Kan få det bedste. 1,35, så kan vi få Marine Luncheon. Den skal vi da have. Det skal vi da lige. Ved du hvad, så fylder vi lige op her, dog. Det er 1,3B, det kan vi sagtens få, mand. Altså, vi er så stinkende rigtig om lidt, hvor er det bare vildt. Jeg tror faktisk, måden at få gems på, det er at stå sådan her. Fordi det er per salg, vi får 15 gems. Men det er desværre ikke, at ud fra hvor mange vi sælger. Det havde jeg lidt håbet, det var. For eksempel, hvis vi solgte sådan 850.000 af et eller andet, så fik vi helt mange gems. Men sådan er det desværre ikke. Og så ja, nu fylder vi altså bare op. Nu skal vi snart have den mave der. Prøv lige at se, hvor mange millioner vi tjener, mand. Det er sindssygt, det her, mander. Oh my god. Altså det vi bliver nødt til at se, nu er vi jo nødt til at kigge, hvor kan vi få vildere ting hen? Hvor kan vi vise, at vores mave er for vild? Hvor kan vi gøre det hen? Nu har vi allerede 1B igen. Jeg tror vi er nødt til at kigge på nogle nye ting. Skal vi lige kigge Papas Pizza, om vi er gået glip af noget her? Nej, det er guldpizzaen, den har vi. Skal vi lige for god ordens skyld også tjekke Cake and Bake? Cake and Bake! Hvad så Cake and Bake? Hvad er den bedste I har her? Den er desværre ikke for god nok til os mere. Vi får 78.000 kalorier. Nu er vi allerede fyldt op. Prøv at se, vi har spist så meget. Spist så hurtigt, at vores mand slet ikke kan følge med. Han er slet ikke blevet stor. Den er altså ikke god, den her. Den er altså ikke god. Så ved du hvad, vi køber den her. Der kan vi også sælge herovre. Skal vi prøve at se. Unlock for 500.000. Ja, yeah. Hvad kan vi så få herover? Ja, den koster 2B, den her. 2,9B. Wow, det er vildt det her. Sælger lige en gang. Jeg tror, vi bliver nødt til at købe den der infinite ting, med mindre at vi kan finde noget herinde, man kan få legit. Fordi lige nu er det altså sådan et alvorligt problem. Hvad med vores våben her? Hvad er det bedste, vi kan få? 450 gems. Equipped. Okay, så har vi den på. Så har vi den bedste af dem her. Og er der virkelig ikke bedre ting? Der er virkelig ikke bedre ting. Wow. Vi kan jo så lave en rebirth, ser det ud til. 1 million. Hvad får vi, hvis vi laver en rebirth her? Rebirthing resets all of the foods and areas unlocked, as well as your coins. Så får vi en multiplier på 1. Okay, så vi får lov til at gange alt, vi tjener med 1. Jeg er ikke sikker på, at det er the way to go, for at være helt ærlig. Hvor er ikke der? Disconnected!
Undskyld, jeg mener, det er totalt vejen at gå, altså. Nu skal vi altså over Alien ind igen, og vi er nødt til at gå herover og kigge på Ben & Gary's og Puff Pastries. Den her over, det er nok den bedste af dem. Lad os prøve at se. Så ser jeg dem engang. Hvad kan vi få herover? Der kan vi få for 2,65 B, kan vi få en, der giver 930.000 kalorier. Det er nice. Jeg tror bare desværre, at vi er nødt til at købe Infinite Stomach. Hvis der er et sted, hvor vi kan få noget bedre, så vil jeg meget gerne det. Men lige nu virker det bare ikke sådan. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvor stor kan vi blive herinde? Kan vi lige fjerne den der? Sådan ja, hvor stor kan vi blive? Jeg vil gerne være den største af dem alle sammen. Og den eneste måde, jeg kan blive det på, det er simpelthen ved at vise, hvem der er boss herinde. Skal jeg se her. Hvad så Nora, mand? Prøv lige at se, hvor stor Alien Gaming bliver. Skal du bare se her, Nora? Jeg bliver så stor, at jeg slet ikke kan være på skærmen, du. Det bliver så fedt, du. Alright, nu har vi altså næsten... Nu har vi 10 millioner kalorier inde. Lad os prøve at sælge dem. Nu har vi 4,58 B, hvilket er nice. Vi kan købe den bedste herinde i Puff Pastries. Det synes jeg, vi skal gøre. Bye, fordi så kan vi altså blive... Nu skal I se, hvor hurtigt store vi bliver her. Yeah, hvor er det vildt, mand. Vi kommer til så meget at vinde det hele nu. Vi får så mange kalorier inde på os. Hvor er det vildt, mand. Vi har allerede over 20 millioner kalorier inde på os. Det er sindssygt. Vi er vilde. Noah, det går fuldstændig bananas herovre for Alien Gaming. Altså, jeg kan slet ikke beskrive, hvor sindssygt det er. Altså, jeg bliver den største nogensinde herinde. Jeg er lige nødt til at lade... Jeg er bare nødt til at stå her og lade den her... For at køre noget tid, fordi jeg skal se, hvor stor jeg rent faktisk kan blive. Jeg synes muligvis, jeg har vokset en lille smule. Prøv at se her. Prøv at se. Jeg er snart større end den her inde på midten. Ja, mine pets, de forsvinder ind i mig. Mine hånd, det er den forsvinder. Prøv lige at se, Nora. Er jeg ikke bare en kæmpe stor el? Du ved, om jeg kan spise så meget, som min hoved forsvinder. Det vil altså være sindssygt. Det vil være fuldstændig slukket. Jamen altså, prøv at se her. Jeg bliver større og større og endnu større. Ej, hvor er det vildt, mander. Damn, jeg bliver den største alt nogensinde. Jeg tror muligvis, at hvis jeg går og sælger nu, så kan jeg... Okay, jeg er også virkelig langsom. Nu har jeg 90 B. Kan vi lige prøve at se? Okay, jeg spiser videre. Min knap sidder åbenbart fast. Det er lækkert nok. Så går vi lige over her i Donut King. Jeg tror, Donut King er det bedste område, vi overhovedet kan få. Vi vil gerne have Dark Chocolate Donut. Nu spiser vi bare den her, alt hvad vi overhovedet kan. Nu skal vi se, hvor stor kan vi blive. Det har jeg sagt før. Men jeg kunne godt tænke mig at være den største af dem alle sammen. Af dem alle sammen. Jeg skal være så stor, at jeg slet ikke kan være på skærmen. Det ville være mega fedt. Måske. Jeg ved det ikke. Det kan hurtigt gå galt, måske. Prøv at se, vi fortsætter. Vi gør det. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan blive større, end jeg allerede er. Jeg tror gerne, jeg vil være med til det næste minigame nu. Prøv at se her, vi er mega store. Jeg tænker, hvis jeg kæmper sådan her, så kunne det være rigtig fedt. Det er fuldstændig sindssygt det her, mand. Prøv at se. No. Oh my god, vi er store. Hvad så, Nora? Synes du, at din game ser godt ud? Ved du hvad, jeg har rent faktisk husket at spise mine grøntsager. Det er derfor, jeg er sådan en stor, stærk fyr herovre. Prøv at se. Jeg kan passe mine bukser rigtig godt. Sådan en stor, stærk fyr er jeg. Jamen, det vil jeg eje noget. Scotty, spiser du overhovedet din grøntsager, Scotty? Godt, I prøver at se her. Hvis du har spist din grøntsager, så vil det være lige så stort som Alien Gaming. Ved du hvad, vi skal være med i minigame. Vi skal være med i minigame. Sådan her. Venner, jeg tror, vi har gjort det. Jeg tror, vi er så store, som en overhovedet kan blive. Jeg ved ikke, om vi kan blive større end det her. Hvordan går det egentlig? Most calories. Der er en, der har indtaget 1 T. Wow. Er vi jo... Vi slænger nærheden af det her. Skal vi lige prøve at se. Er vi på den her liste, eller hvad? Det kunne være fedt, hvis vi bare... Hvor mange kalorier har vi indtaget? 1 B eller sådan noget. Vi er rimelig langt derfra, må man sige. Så vi er ikke på top 50-listen, desværre. Alien Gaming er skuffet. Han kunne godt have tænkt sig at være på den liste der, men sådan skulle det åbenbart ikke være, altså. Hvornår skal vi i gang med det minigame? Kom nu, Alien Gaming, vi skal i gang med det minigame. Der er virkelig mange kalorier her. Okay, minigame er i gang lige om lidt, og mit hoved der er næsten spist væk. Skal vi prøve at se her. Så er vi altså med. Jeg er så stor, at jeg ikke kan være herinde. Hvad skal vi? Eat the most cake. Okay. Jeg kan ikke se kagen. Der er kagen. Ready. Jeg ved ikke, om jeg gør. Jeg har ikke gjort det. Jeg er for stor til at være herinde, ser det ud til. Oh my god, vi kan slet ikke være med.
Det er Noah. Jeg tror måske, der er noget galt herinde. Jeg er blevet for stor til at spise kage. Jeg gør alt, hvad jeg kan, men det går ikke så godt, Noah. Jeg spiser al min kage. Nå, jeg vandt alligevel. Jeg har spist så meget kage, at jeg åbenbart vandt det hele alligevel. Sådan kan det jo gå. Sådan kan det jo gå, venner. Jeg tror, vi er færdige med minigames. Vi er for store til at være inde i minigamet her. Prøv at se, hvor store vi er. Goddammit, vi er store, mand. Nej, vi er alt for store. Jeg skal lige prøve at stå på sådan en Donut King herovre. Jeg tror muligvis ikke, at vi kan blive større, end det vi er her. Vi har virkelig spist meget. Jeg har virkelig spist meget, det må jeg sige. Damn. Wow. Oh my god, det er vildt det her. Det er sindssygt. Men venner, hvis I også synes, det er sindssygt, så kan I jo vise det bare nemt ved at give videoen en like og skrive Alien Gaming, du spiser bare alt, det er for fedt. Og så kan det være, at vi ses i endnu en fed video lige her på kanalen. Vi ses, venner. Hej hej.